Alexander, du fik debut senest i Silkeborg i søndags for SønderjyskE Fodbold. Hvordan var det at trække trøjen og komme i gang? Jamen, det var en rigtig fed følelse. Noget, jeg har glædet mig til og er glad for at kunne. Superligaen er jo den bedste række i Danmark, så det er altid stort at spille i den. Og så også at kunne få debut for SønderjyskE er rigtig fedt og er meget glad for. Og vi spillede jo en rigtig god kamp i Silkeborg. Er det også din følelse, at vi faktisk var godt med? Ja, det synes jeg. Altså, jeg synes, Silkeborg har bolden rigtig meget, men samtidig synes jeg også, at vi lukker dem rigtig godt af. Så der skete ikke så meget, mens de havde bolden. Og så i anden halvleg kom vi meget bedre med og fik også selv nogle chancer. Ærgerligt, at vi ikke selv fik prikket den ind før dem. Eller ja, det er hjørnespark, vi måske kunne have fået et mål på, men ja, jeg synes egentlig, vi er rigtig godt med, og ærgerligt, vi ikke får point med derfra. Og vi har jo haft en god opstart op til, at det hele gik løs. Du er en af de nye ansigter i truppen, der kom ind her i sommeren. Hvordan har den første tid været for dig hos os? Den har været rigtig fed. Alle har taget rigtig godt imod mig og budt mig varmt velkommen. Og ja, bare været rigtig god. Jeg er blevet taget godt imod, og ja, det har været helt perfekt. Og nu venter der jo så fredag, vores første kamp i Superligaen på hjemmebane på Sydbank Park. Lyngby kommer forbi. Hvordan bliver det? Jamen, det bliver rigtig fedt. Jeg ser det som en kamp, hvor vi forhåbentlig kan få point med. Og så glæder jeg mig til at se alle SønderjyskEs fans. Første hjemmekamp, og forhåbentlig bliver der rigtig fyldt til den. Så det glæder jeg mig rigtig meget til. Er det specielt det her med egentlig at spille på hjemmebane foran vores egne fans? Altså er det en særlig ting at gå ind til sin første kamp der? Ja, det synes jeg. Så plejer der at være lidt flere ens egen fans jo end modstandernes fans. Og det er bare fedt at spille foran, og man kan høre, at de opbakker en. Og rent sportsligt, hvad er dine forventninger sådan til vores kamp mod Lyngby? Det er, at vi kommer ind og dominerer kampen. Har bolden meget mere end mod Silkeborg, forhåbentlig en del mere end Lyngby. Og så forhåbentlig få scoret vores første Superliga-mål, og så vinde kampen. Og kommer det fra dine fødder? Det håber jeg.